Han bærer sin kammerat, som gommen bærer sin brud. Men kroppen den er slatten og har været det lidt for længe nu. Har lyst til at skære sin tunge af, for han har smagt på virkeligheden. Og han vil gøre alt i verden for at spole tilbage i tiden. Hvem der bare havde vist lidt kærlighed. Det er fredag, det er ugens første lykkedag, hvor hverdagens problemer de skal drikkes væk, rystes af. Men fester de skal startes op, ligesom de skal pike på et tidspunkt lukkes ned. Også for dem der ikke er klar til det. Der er en fyr til festen her, det er tydeligt han er klar på mere. Skal finde sin kompagnon til deres weekendfølgetong. De har en anden fest på hånden, hvor de gerne må komme over. Så kraniet er igen blevet fyldt med første hjælp mod hjertesorger. De er jo kun unge én gang, de skal have det hele med. Og uanset hvad viseren viser, så er der fest et andet sted. Vennen han spørger halvhjertet, skal vi ikke bestille en vogn? Men ham den anden orker ikke det at hente bilen i morgen. Fuck det er kort der kører til et små vej, det kan ikke gå galt. Dårligste argumenter, der får kammeraten overtalt. I mindre detaljer, logistikken der fører fra A til B. Og ignorerer stemmen der visker, det du gaber, vent og se. En Houdini, de siger pænt farvel den ene for sidste gang. Og der er kun få tilbage, men ingen af dem de stiller spørgsmålstegn. Havde man nu bare været lidt mere opmærksom på hinanden, ikke til diskussion, kun kærlighed, så var historien blevet en anden. Hopper ind i bilen, drejer nøglen med et smørret smil. Markerer de tager afsted, men accelererer en smule ustabil. Fornuften den er skyllet ud af staten med en del overmod. Adrenalinen pumper, mens spruten raser rundt i blodet. Farten og promillen gør de havner i rabatten. Han får næsten rettet op. Ja, så skete det utænkelige. Jeg gav endda en heads up, vi valgte at ignorere det. Jeg ved sgu ikke helt hvad fanden der er med unge mennesker, for I tror I er udødelige indtil virkeligheden den rammer. Så sig hvad du vil sige, inden du ringer en ambulance, for jeg giver ham maks 2 minutter, så får han min assistance. Du vil få en straf og blive dømt og komme ind og sidde. Det er blot tal og skrift og spil tid, det kan man leve med. Den virkelige straf den kommer af sig selv, ja det er samvittigheden. Og tro mig, jeg har set det før. Dem der flåter fra hinanden. Hvordan vil du have det med at møde op til hans begravelse? Velvidende om det din skyld modtage blikke af forarvelse. Tiden lærer sorg, det dybe bliver til ar. Men det her, det vil aldrig heles. Du kan spørge hans mor og far. Men i sidste ende, så er det dig, som der skal leve med at du har slået din ven ihjel, fordi du kørte stiv. Så velkommen til den første dag af resten af dit liv. Den vi flåter fra hinanden. Flåter fra hinanden. Flåter fra hinanden. Ingen har lyst til at være ordensmagt i venners lag, men ingen vil være den, hvis største ønske er at spole tiden tilbage. Så giv respekt til dem, der tør at træde på din værdighed, fordi de eneste mennesker i situationen, der viser kærlighed.